Hej venner. I dag der skal vi lave 10 fede facts om mig. Ja. Og den første ting, det er, jeg har 2, og jeg siger altså 2 hunde. Og jeg er 11, men her om 5 dage bliver jeg 12. Så, ja. Jeg har en mor, der hedder Heidi. Jeg har en far, der hedder Dan. Jeg har en storebror, der hedder David, Rasmus og Nikolas. Og så går jeg til teater og sang, og jeg er model i Star Kids. Og så jeg kan godt lide make-up, og mit yndlingsdyr er hest og kaniner. Og min yndlingsfarve, det er lilla og blå. Og min